Jeg har fået mig en elbil, og nu skal vi have den tanket. I praksis skal vores ladestander være forsynet fra en separat gruppe, som er dedikeret til kun at forsyne vores ladestander. I installationen her har vi to ladestander, og vi kan faktisk se herovre på tavlen, at vi har to grupper. Vi har nemlig to RCBO'er, altså såkaldte sammenbygninger af minikredsbryder, automatsikringer og en RCD-del. Og der er altså en separat gruppe for hver ladeboks. Vi kan også se, når vi kigger på RCD'en, at det er en såkaldt type A-RCD, altså en RCD, som er i stand til at håndtere op til 6 mA overlejet DC. Det er også det, man i gamle dage kaldte en HPFI-afbryder. Der skal vi så altså sikre os, at vores ladestander er en type, som ikke kan generere mere end 6 mA overlejet DC. For hvis ladestanderen kan generere mere end 6 mA overlejet DC, så skal det være en type B-RCD. Og det er jo en lidt dyrere type end en type A-RCD. Jeg hedder Lars Jensen, og jeg kommer fra firmaet Clever. Det, der er vigtigt for os, det er, at vi har sikkerheden i orden i installationerne, og vi sikrer en god kundeoplevelse. Vi laver altid trefasede installationer. Der er mange elbiler i dag, der stadigvæk kun lader på én fase. Men vi synes ikke, det er rart for kunden at skulle have skiftet hele sin installation fra en enfase til en trefase installation, når kunden en dag køber en trefase bil. Når jeg taler om sikkerhed, så er det vigtigt, at installationen bliver lavet korrekt efter bekendtgørelsen, og det er også vigtigt, at det er et autoriseret elinstallatørfirma, der etablerer ladeløsningerne. Ladeboksen indeholder en overvågning af DC-fejlstrømme, og kommer det over et vist niveau, 6 mA, så vil ladeboksen stoppe med opladningen. Og fordelen ved det er, at man på den måde kan bruge et almindeligt RCD eller et fejlstrømsrelæ type A.